Jeg skal op og se Peter Sommer op fra udsigten, som vi har vundet. 7 meter over mig, der har vi altså trælogerne. Og der kan du altså vinde en eksklusiv festivaloplevelse, hvis du hopper ind i appen og spiller med. Så følg med op. Ren provins i skulderhold. Vi prøver på at sørge for, at de folk, der kommer herop, de har en god oplevelse. Hygger sig og passer på hinanden og har en dejlig dag. De fleste får jo en oplevelse af at se en kunstner på tæt hold, som de holder meget af, fordi de har vundet oplevelsen. Og så man kommer helt tæt på. Udsigten er god, lyden er god, der er hygge, og man er sådan tæt sammen som gruppe også, uden der er nogen forstyrrelser udefra. Gid du komme til Skanderborg og blære.